Så her ser vi min 4 fidget spinner, den ligger klar. Så skal vi bare lige se, om vi kan få lige skidtet. Sådan der. Det her lidt. Og så nyder vi bålet. Ja, min telefon løb tør for strøm, men vi kan se, om vi kan fiske frem i resterne. Vi har en af benene herude. Så kan vi se, om vi kan fiske ned her, til vi kan fange op. Ja. Det syder stadig lidt. Jeg var nødt til at slukke båden lidt vand, fordi det var lige for voldsomt. Sådan der. Så der har vi midten lige her. Og det sidste ben, det sidder fast herinde i bådmaskinen, så det kan siges at være en stor succes.